Stop. Du skulle da skide lækker uden det tørklæde. Hvis du ikke havde det på, havde du scoret mange drenge. Jeg skruer selv med slør. Seriøst, hvis en pige er pæn med slør, ikke? Hallo, hvordan vil hun så se ud uden? Det er det, de ikke forstår. Og desuden, det eneste, de tænker på, det er skide Patricia. Hun er ingenting. Ja, det siger du ikke. A-Town Party. Kommer du med? Med Mathilde og sådan noget. Med legestuen? Ja, selvfølgelig. Jeg finder på noget. Som altid. Som altid, ja. Sarah er skør. Hun tog sit kørekort for at kunne flytte med drengene. A-Town Party? A-Town Party? Jeg ved ikke, den blå noget, det er sammen med den blå. De blå stiletter. Ja. Ved det ikke noget med dig? Jeg tror, jeg Hey, det lille luder, spil sig her! Magnus, din mor er bedre end dig til at spille med. Jeg spiller kun fodbold. Saban, kom lige. Jeg skal lige tage dig af basket. Kom bare. Hvor mange neller fik du sidst, vi spillede? Jeg skal ikke sige noget ondt om Saban. Hun er kurder. Jeg tror, der var 11. Hun er blevet helt skæv. Jeg vidste godt, at Sjæren hun var dobbelt. Tag dig sammen! Og hvad griner du af? Nå, okay. Undskyld. Jeg ved godt, du er en ordentlig opdraget pige. Hvad står det egentlig? 11-7. Sammen, du skal ikke begynde at græde, bare fordi du stinker til basket. Det er sådan for Sarah. Hun savner efter den forkerte dreng. Alle piger vil have Nico. Men hvad skal en salsa-dreng med en pige, der ikke engang må sms'e med? Hey piger, navnet er Nico. Jeg er 16 år gammel, og jeg kommer fra Amager. I min fritid kan jeg lide at være sammen med mine venner, hænge ud sammen med pigerne, og ellers bare have en god tur i byen og hygge mig. Pigerne, de er lidt vilde med mig, men altså, sådan er det jo. Jeg kan ikke gøre for det. Samler din brok fra mig. Shit. Hvad sker der? Ali kommer. Hvorfor går du? I snakker jo bare. Jamen, det forstår han jo ikke. Det er totalt fucked. Sjæren, har du set min søster? Fuck. Skal jeg lyve, eller skal jeg sige sandheden?